I årevis har det været en drøm at få Bob Dylan til Odense. Nu er det lykkedes. Det er kæmpestort. Det er kæmpestort. Det er noget af det, vi har drømt om. At få et stort navn, der skal spille et mindre sted. Den 28. maj spiller rockstjernen i Arena Fyn. Op til 5.000 mennesker vil her være på plads til det, der betegnes som en intimkoncert. Han er et ikon, som vi har kendt siden 62, har lavet mængder af sange, som står for os alle sammen, som nogen vi har kendt hele vores liv. Det er en del af vores liv. Folkesanger, rocksanger, rebel. Det synes vi er rigtig spændende. Den 66-årige sanger var senest på Fyn til Midtfynsfestivalen i 1991. Men nu er han tilbage på øen, og hans koncert i Odense bliver formentlig hans eneste koncert i Skandinavien i år. Det kom til at passe ind i hans turplan. Han skal spille i Europa til sommer, og så passede det med, at han faktisk starter i Odense på hans tur til Europa. Nu skal folkene bag koncerten i gang med at planlægge arrangementet. Billetsalget begynder på mandag.